Hej og velkommen til Pranayama åndedrættet. I dag skal vi bruge et åndedræt, som på dansk hedder humlebi åndedrættet. Vi skal bruge en brumme, som kommer til at vibrere mest heroppe i vores hals og i hovedet, men vibrationen kommer til at skabe sig i hele kroppen. Det arbejder især med at berolige hypofysen. Så arbejder vi i vores parasympatiske nervesystem, som det, der giver ro på kroppen. Det er med til at reducere stress og give mere mental klarhed. Øvelsen foregår på den måde, at vi lukker øjnene, og så med vores hænder, der lukker vi ørerne og presser indad. Jeg kan godt lide at bruge mine tommelfingre, fordi så kan jeg hvile resten af hånden heroppe på hovedet. Og det giver også en støtte for, at vi ikke ligesom kommer til at sidde og hænge i armene. Når vi lukker øjnene og presser ørerne ind, så kan vi godt føle, at vi kommer lidt ind i sådan en kuppel. Så gør vi det, at vi trækker vejret stille og roligt ind igennem næsen. Og på udåndingen, det gør vi igen gennem næsen, men der sætter vi den her brumme på. Og for lige at vise, hvordan den foregår, jeg gør det her med åbne øjne. Så trækker vejret ind. Udånding gennem næsen. Så det kan også godt lyde lidt som om, at vi er ude og køre racerbil. Men det er altså sådan, øvelsen gør, for den her vibration går ind og arbejder dybere. Så lad os prøve det. Luk øjnene, tag tommelfingrene eller det du føler behageligt. Pres ind på ørerne for at lukke af. Lad hænderne være oven på hovedet her. Så stille og roligt en dyb indånding gennem næsen. Og udånd med næsen, mens du laver brumlyden. Træk vejret ind igen. Udånd med brummen. Og slip bare de arme, åbne øjnene. Lav gerne 5-7 runder, hvor du trækker vejret ind, sætter brummen på, efter det hold en lille pause. Derefter så kan du gøre det igen gentagne gange, eller du kan gøre det gentagne gange med pauser imellem dagen. Men det er med til at give ro på kroppen. Så selvom det kan virke fjollet, eller det kan lyde sjovt, så prøv at slippe på, hvordan det hele er. Men tillad dig at mærke, hvad der sker i din krop.